Dedicate-lampen er jo baseret på den klassiske, sådan arketypiske arkitektlampe, som jeg kender fra min studietid og tilbage fra min barndom. Det er jo i virkeligheden en videreudvikling af den typologi, som er sådan ligesom justeret til de moderne lyskilder i dag. Det hele handler om at få sådan en virkelig god flydende bevægelse i lampen. Når du tager fat i den og trækker den til dig, så skal den ikke væbne. Det skal føles robust, og den skal blive i sin position. I forhold til lampehovedet har vi arbejdet utrolig meget med størrelse. Vi skal jo for det første rumme lyskilden, som er derinde i, og som også skal kunne være udskiftelig. Og så skal vi sørge for, at den ikke blænder. Og så er der også det der med, at det er jo også det lampehoved, du tager fat i, så du skal også have en rar oplevelse, når du griber fat i det. Jeg kan godt lide, at det bliver vist, hvordan den fungerer af designet.